Vi har en del fokus på unge, og har en meget høj andel af lærlinge. For det må være et år siden, kom en konsulent fra Viborg Kommune og spurgte, vi har den her unge fyr, og kunne I se nogle muligheder med ham? Da vi tog ham ind, så er det jo egentlig tiltænkt som praktik på 5 timer om ugen. Og så lige så langt som skaleret op, han er her, ja, jeg vil næsten sige plus 37 uger. Jeg kan godt lide systematik, og det passer mig også godt herinde med, at vi har sådan en produktionsorder, hvor man følger nogle steps og sådan der, altså. Og det er også for at minimere fejl. De er altid åbne for både at høre tilbage med feedback, hvad fungerer, hvad fungerer ikke, hvad fungerer for dig. Fordi vi er jo alle sammen mennesker, vi tænker forskelligt. Vi forsøger fra starten af at afdække, er der noget særligt hensyn, vi skal tage. Og så har vi bare en stor forståelse fra vores medarbejdere, at andre har nogle andre behov for at fungere i hverdagen, end de selv har. Der er jo nogen, der kun kan rumme 4 timers arbejde om ugen. Og i og for sig så er det jo fint, hvis bare at de kommer de 4 timer, og de løser de opgaver, de har i de timer, de er her. Så er det lige så meget succes som en, der går 4-37 timer, synes jeg. Når man skal i gang med det, så tillægger man det nok, at det er en større arbejdsbyrde, end jeg synes det er. Det kan selvfølgelig være en subjektiv vurdering. Så altså, jeg vil næsten sige, at det bedste råd er at prøve det af. Jeg tænker ikke, man har noget at tabe på det, men alt at vinde.